Den nye 3D-lampe 2.0 udkommer den 30. på en stream. Sidste gang blev den udsat med det samme, så skønt. Den nye opdatering i Pet Simulator er kommet. Og den her gang er det åbenbart en Pixel World, som er verden nummer 2 herinde i Void-verdenen. Men øh, jeg tænker egentlig bare, at vi prøver at tjekke den ud. Og heldigvis så ser jeg allerede nu, at det stadig er de her Rainbow Coins, vi bruger. Som var fra, hvad hedder det, fra den sidste verden også. Og jeg har over 1 trillion, fordi der var åbenbart en dobbelt Øhm, coins her uge op til at der kom den nye opdatering Så jeg farmede 1,4 trillioner af de her coins her Så jeg burde have nok til at kunne købe nogle æg For der er også kommet nye æg og købe en, en hel masse verdener og sådan noget Men lad os prøve at se hvad der sker her Indtil videre ser det meget standard ud Det, det hele er bare pixeleret en lille smule Det er nok det eneste Det er selvfølgelig også fedt øh, men øh, men det er, jeg tror, hvor vi kan ikke engang at tage noget af det her. Altså, vi får selvfølgelig en hel masse fede ting her. Men lad os egentlig bare købe os videre ind til næste sted. Fordi jeg, jeg kan jo bare, altså, jeg har jo så mange penge lige nu. Det er ret fedt. Men lad os se. Det er selvfølgelig lidt svært at dræbe. Det er selvfølgelig lidt svært at dræbe. Så det er, øh, det er jo okay. Altså, det ser meget standard ud. Jeg synes ikke, verden er sådan lidt anderledes. Den er ret flot. Den er pixeleret og okay flot. Lad os prøve at købe os ind til det næste sted og se, hvad der sker herinde. Kom on. Bum, 75 millioner. Det er jo ingenting, altså. Men lad os se. Det ser også fint ud. Det er også et... okay. Det tager lang tid nu. Okay, nu begynder der at tage lang tid for at dræbe de her kister. Hvor meget får vi for de her kister? Lad os prøve at se. Over oh, 50 millioner. Okay, og så er der det sidste, som har den her store kiste. Det koster 1 billion. Det er jo ingenting, men lad os købe os der ind. Og lad os lige prøve at tage en af dem her herover for eksempel. Come on. Bare lad det ske. Okay, der fik vi ret meget. 50 millioner. Okay, ret sindssygt, men lad os prøve at tage den. Hvor meget, wow, hvor meget er det der? 2,5. Hvad? 2,5 millioner trillioner. What? Det er godt nok mange trillioner, men lad os lige hurtigt gå herind, og så går jeg lige, lige ind i mastery. Bare lige for at vise, at jeg har simpelthen fået alle masteries her, undtagen Free Gifts Mastery. Den er jo kommet op på 56, level 56 så vi er godt på vej til at, at få alt i max her. Øhm, og Mystery Merchant has departed. Det er faktisk godt, at den lige stod der, fordi jeg har nemlig allerede været hos Mystery Merchant og købe to pets, nemlig de her Pixel Demon, har jeg købt to af. Det var det, jeg kunne købe derhen. Og de giver åbenbart 59 trillioner hver øh, af dem her. Og jeg ved ikke, hvad de gør, men de er åbenbart de er stadig ikke bedre end de her pets, jeg har nu. Så, øh, og grunden til, at jeg for eksempel har nogle af de her dårlige pets på, det er fordi, de alle sammen præcis Rainbow Coins 5, Rainbow Coins 5, Rainbow Coins 3 og så videre. Så jeg har taget alle dem på, der bare giver mig mange Rainbow Coins, og ikke så mange meget dem, der, der flækker en kiste hurtigere. Men det tænker jeg helt klart, at øh, mens de her pets er i gang, så kan vi jo lige så godt øh, prøve at smule ned til Pixel Forest, som er her. Og så kan vi åbne en hel masse nye pets. Og det gode ved at der er kommet nye pets, ikke? det er prøv lige at se herover. 990. er den nye, hvad hedder det? Når jeg får øh, de sidste par pets her, dem her, så kommer vi over 1000 i pet collection. Og der er åbenbart også kommet nogle nye øh, huge pets. Der er kommet, oh, hvad det er Pixel Demon. når det er den her herover. Der lad os prøve at se. Øh, Koala, Pony og Storm Agony. Og så er der kommet Huge Pixel uh, Cat, Huge Storm Agony Pony, og der er kommet alle mulige fede ting. Og jeg tror, det er fordi, at hvis man går herhen så burde der være kommet... Lad os prøve at se her. Yep, der er kommet endnu et huge egg. Og det tænker jeg, at vi skal åbne senere i den her video. Og jeg tænker, at vi igen bruger uh, 10.000 Robux. Jeg tænker, at vi bruger 10.000 Robux på at åbne de her. Og så håber jeg lidt, at vi får et huge pet. Det kunne være lidt sindssygt. Men lad os starte med at se, hvad man kan få herover Det er de huge pets. Så uh, hvis vi lige prøver... Og hatch nogen, nogen her. Vent, vent, vent. Inden vi gør det, ikke? Prøv at se, hvor mange af de her øh, Cotton Lamp Rainbow, jeg har. Og det var simpelthen, fordi jeg skulle have Dark Matter op i max level. Så der skulle jeg have en hel masse Rainbow. Og dem har jeg bare glemt at slette. Så dem sletter vi lige. Og... Delete. Sådan der. Nu har vi ikke så mange. Vi har 60 pets i alt. Lad os lige prøve at gå hen og achievements. Og uh, der er ikke kommet nogen achievements her. Nope. Og mastery. Der er ikke kommet nogen nye. Så vil du være. Jeg tænker vi starter med at åbne det dårligste æg. hvor du være. Jeg har alligevel så mange. Jeg har 400 af dem her. Dem kan vi godt tage en halv time af. Og så har jeg også selvfølgelig også fået Øh, den her mastery der gør Hvor er den henne Den her boost mastery der gør at alle mine boost øh, er bare 50% længere tid Og det er jo så kæmpe Når man skal tage boost på Så jeg tænker bare at vi også tager en halv time af hver af dem her Og det tror jeg er nok til at vi kan åbne nogle af dem her Og grund til at vi åbner dem her Det er også at vi kan få alle petsene til vores pet collection Men jeg tror faktisk at jeg allerede vi er over 1000 Lad os Lad os lige prøve at tjekke her. 1005 pets har vi nu. Hvor mange af jeg har over 1000 pets? Det er der måske nu flere og flere af jer, der begynder at få, fordi at vi har alt det her. Men jeg synes, at det er vildt cool, at vi har så mange pets, som vi har. Vi mangler også alle de her øh, huge pets hernede. Men lad os se, om vi ikke får nogen i den her episode. Det tror jeg dog ikke, vi gør. Og Okay, nu har vi fået lidt, hvor gode er nogle af dem her. Vi har fået nogle rainbow her. Pixel Tiger, 4 trillioner. 1 trillion. Ikke uh, umiddelbart det bedste Jeg ved godt det virker dumt Men uh, jeg kommer altså til at slette alle pets der ikke er rainbow Fordi at uh, vi skal jo ikke rigtig bruge de her pets mere Vi skulle bare lige se på dem Og have dem til vores pet collection Fordi det er jo det dårligste æg Det skal vi ikke bruge til noget Vi skal jo have helt op til det bedste æg Okay ved du hvad Vi gider ikke engang at bruge tid på det her Lad os prøve at se herinde Det virker faktisk som om at mange af de her pets er de samme Som uh, Som åh oh, jeg, jeg glemte faktisk oh, den er stadig i gang Der er ikke meget tilbage for at den der Den er færdig Åh oh, pixel. Pink Slime og Pink Shark. Jeg tror ikke. Eller øh, Pixel. Oh. Okay, så nogle af dem er nye, og nogle af dem er gamle, tror jeg. Pink Slime. Nej, den var der måske også dernede. Jeg ved ikke, om han faktisk bare har taget alle de gamle pets, der var. Og så bare lavet dem Pixel. Det er måske en lidt let måde at slippe rundt om, at man skal lave nye pets på. Det er bare at tage de gamle og lave en Pixel. Det er selvfølgelig også fair nok. Men, hvor du hvad, det tror jeg er okay. Men lad os lige gå til herover og så tage nogle af de her Golden. Oh, Rainbow Pixel Pink Slime. Den skal jeg lige prøve at tjekke, hvor meget den er værd eller hvor meget øh, den har. Okay, 6 trillioner. Det er faktisk ikke engang særlig meget. Altså jeg havde lidt troet der måske ville, måske var lidt ligesom bedre. Vi skal jo op på 74 trillioner. De har hvor dog også kommet på 26 trillioner, da de ikke blev med matter. Så øhm, der er lidt lang vej endnu hvis vi skal have hvis, hvis vi skal have noget der er bedre end, øh, end det vi har indtil videre. Åh. Oh, der er et hylspet. Der er et hylspet. Er det ikke ja, det er ikke et pet, det jeg ser lige der? Det er det da nok i hvert fald. Ej, man, okay, nu er der stor chance for at få huge pets, man kan også få en i dem her, jeg har dog ikke fået nogen, jeg har åbnet dem stort set hver dag, jeg mangler selvfølgelig lidt, fordi jeg kun er oppe på øh, 56, level 56, der er sikkert nogle af jer, der er højere level end mig, og det er fordi, jeg har selvfølgelig skippet et par dage, det er lidt svært at nå alle dage, men jeg prøver i hvert fald at nå så mange som jeg man kan, men der er et huge pet her, og det ser ret godt ud, det vil jo sige, at man faktisk, er oh, legendary, okay, men det vil jo faktisk sige, at man ikke skal, hvad hedder det, skal nogensinde tage det her gyldne pet, fordi det, det her rainbow pet her, eller den her normale pet, den har jo, den har jo også en huge, og den koster mindre. Hvis man nu er i, nød af, af penge, så lad være med at, hvad hedder det, um, at købe den uh, gyldne der, så køb den her helt klart. Åh, oh, vi fik en mythical. Hvor god er en mythical? Lad os lige prøve at tjekke her. Pixel Demon. er det den bedste? Det er den bedste. Eller hvad? Det tror jeg næsten er det bedste. Det må det være, ikke? Okay, det var godt nok hurtigt, vi fik den. Okay, men så lad os lige prøve at tjekke, hvor god den er. Uh, vi fik den der. Det var bare den normalt. Den er 8 trillioner. Vi de har den selvfølgelig allerede der 59 trillioner. Jeg glæder mig til at se, når de her bliver lavet om til uh, Dark Matter, hvor gode de egentlig er. Uh, lad os prøve at se. Okay, der er nogen, der er okay, gode. Vi skal lige prøve at se, om der er nogen, der har nogle gode en chance, vi kan bruge til noget. Uh, ikke rigtig indtil videre, men lad os prøve at åbne nogle af dem her også. Der var den. Golden Pixel Demon. Mythical. Lad os prøve at tjekke, hvor god den er. Uh, golden, den er på 25 trillioner. Okay, så der er faktisk nogen her, der er ret gode, men jeg kommer faktisk til at slette alle de her pets her. Jeg ved godt, der er måske nogen af jer, der, der gerne ville have haft dem eller noget, men øh, jeg kan simpelthen ikke øh, have alle de her pets liggende, fordi at, øh, lad os se, den der skal måske også smutte. Åh, oh, nej, der er fantasy coins 5, det skal jeg ikke bruge til noget, for det eneste, jeg rigtig skal bruge til noget, ikke? det er dem, der har, øh, det er dem, der har, hvad hedder det? Rainbow Coins, fordi alt dem jeg har her, de har alle sammen Rainbow Coins Og jeg ved godt, at der er ud et nyt pet her, ikke? men uh, hvis man skal De bedste pets er stadig dem, der har rainbow, kan jeg ramme den herfra? Nej, jeg kan ikke ramme her herfra, det kunne ellers være så fedt, hvis jeg kunne Men lad os lige prøve at gå herind, ikke? hvis vi går ind i My Bank ikke? Jeg har lige nu 618 Billioner Gems Altså, det er for vildt, hvis vi ikke kan komme på leaderboardet Lad os lige prøve at tjekke egentlig, kan vi ramme leaderboardet? Er det en ting? Kan, er, det en, er det en ting at ramme lige der Der er helt en der allerede er dobbelt så højt op som stort set mange af de her andre Hvordan er det muligt? Det forstår jeg ikke Men vi har 1020 pets collected Jeg er så glad for det Men hvis jeg lige prøver at gå herhen Og så øh, åbne en hel masse af de her golden nogen. Fordi så tænker jeg over Okay og endelig lige gør det så slår vi lige alt andet mythical fra. Den behøver jeg ikke. Jeg er ked af det. Jeg, det, det. er selvfølgelig hyggeligt og sådan noget. Nej, ved du hvad? Det er sådan, vi gør det. Fordi nu tænker jeg, jeg vil gerne prøve at se en af de her pixel demons i Dark Matter. Og oh, der fik vi to på en gang. Og det betyder, at nu stopper vi lige her og ser, hvor mange vi har fået. Okay, det var ikke mange, jeg havde håbet, at vi fik lidt mere. Jeg tror, jeg stod i 10 minutter. Men lad os se, om der er nogen af dem, der har et eller andet godt. Og det er der ikke. Men det er også fint nok, for det betyder, at vi så kan gå herover og lave dem alle sammen om til Lad os lige prøve at se, vi laver dem om til Rainbow, og så håber vi på, at der er nogen af dem, der får et eller andet sindssygt, øh, hvad hedder det, øh, Rainbow Coins. Og hvis der ikke er det, så laver vi dem om selvfølgelig til Dark Matter, men lad os lige prøve at tjekke i gang, øh, hvor de, den er der, Strength 4, den er ikke god, og Gift 3 er heller ikke god. Så de her, lige nu har vi fem af dem, vi mangler en, og så kan vi lave dem om til Dark Matter på 30 minutter, det tænker jeg er nok det bedste. Åh, oh, nu kommer der faktisk lige en Traveling Merchant, ved du hvad, ved du hvad? Væk med alt, væk med alt, vi skal have en traveling merchant nu, fordi at, dem. Øh, det, er, det kan jo være, at der er alt muligt fedt i den her Traveling Merchant, så lad os lige prøve at se Kom over her Traveling Merchant Leaving står der, nej ikke leave Pixel Demon, vi, vi skynder også at købe en Pixel Demon Endnu en Pixel Demon Sådan der, der var kun to, okay vi, vi skal ikke have flere Så det er okay uh, Hvad var der på den? Der var noget coins, der var noget et eller andet, der var noget andet, og så har vi en hel masse af dem her Er der nogen af dem? oh, der er ingen, der har Rainbow Coins 2, men det er ikke så meget Jeg skal have nogen, der er i hvert fald har Rainbow Coins 4 eller over jeg dem. Der var ingen, der havde Rainbow Coins 4 eller over, så vil du være, de bliver skrottet alle sammen, men forhåbentlig så giver det os en ny en, som får ikke noget godt. Og vi har stadig ting her inden fra den gang, jeg levelede det op. Det har jeg ikke engang fjernet. Okay, men ved du hvad, så det vi gør nu, det er, at vi bare siger, alle de her Pixel Demons, lad os bare lægge dem ind, sådan der. tager 24 minutter, fordi normalt tager det jo en halv time, ikke? men vi har jo fået Dark Matter Max Level, så det tager os kun 24. Og mens vi lige venter på, at det hele er færdigt, så har jeg lige at dem her over, så ved du hvad, så kan vi altså godt åbne tre æg. Jeg tænker, at vi åbner tre æg i dag overhovedet, øhm, bare for at se, om vi kan få et eller andet. Og øh, hvis vi ikke får noget der, så er det altså bare Jeg bruger altså ikke flere Robux. Jeg har brugt alt for mange Robux på det her spil. Men lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi åbner en. Come on. Come on. Please få noget godt. Please få noget godt. Okay, vi fik en koala. Det er nok den dårligste. Jeg ved, jeg kan faktisk, jeg ved ikke, om det er den dårligste. Men lad os prøve at se, om det er den dårligste. Det var lige præcis den dårligste. Men vi har i hvert fald fået den til vores collection, ikke? Og det er selvfølgelig meget godt. Men nu er der to ekstra. Come on, please. Der er to andre, som ikke er huge, som vi også gerne vil have. Og men vi har to æg tilbage. Please, kom nu. Vi fik en koala. Nej. Det var... Ja, det er uheldigt. Det er virkelig uheldigt. Men vi har den sidste tilbage. Lad os gøre sådan her. Vi går ned og så siger vi... Uh, her. Kom nu. En tilbage. Og jeg åbner altså ikke flere. Jeg er ked af det. Jeg gider ikke åbne flere. Please, få noget, bare noget andet end den koala. Jeg skal ikke have tre koalaer. Ja. Så er vores held jo bare så dårligt. Altså, please, kom nu. Vi fik en trekoala. Nej, hvor dumt. Nej, hvor dårligt. Okay, ved du hvad? Jeg bliver nødt til at åbne en mere. Vi kan ikke slutte af på en ko Vi kan ikke slutte af på tre koalaer. Altså, vi bliver nødt til at få noget andet end en koala. Please, noget andet end en koala. Det kunne være så fedt. Okay, okay, vi fik en pony. Vi fik en pony. Det er ikke helt skidt. Det er ikke, det er ikke fuldstændig dårligt. Vi har nu fået noget andet end Okay, 11 billioner, eller 111, eller 115, jeg kan ikke, jeg kan ikke tælle. Og så 100, eller 450, Okay, jamen, øh, det er selvfølgelig vildt dårligt, øh, at vi har fået ud af fire, at vi har fået det her. Men ved du hvad, det er okay, og jeg bruger altså ikke flere Robux, kan jeg Sådan der, nu tror jeg faktisk, at vi kan smutte over til, øh, hvor er det, det er Dark Tech her. Og så tror jeg, at vi kan hive vores Dark Matter ting ud, og så se, hvor god den er. Og forhåbentlig, den har fået et eller andet vildt godt, lad os prøve at se. Den her, den er klar. Jeg sætter også lige en hel masse andet over, men... Vi har den, hvor den hen, hvor den hen, hvor den hen. Der, 165 trillioner. Okay, den er ikke sådan vildt god. Men, Øh, uh, hvis jeg nu siger no pets, og så siger jeg equip bedste pets, det vil sige, at nu er den der, der og så alle mine huge pets, de uh, får jo selvfølgelig den bedste som den der. Og så går vi hen til pixel vault nu, og så skal jeg lige prøve at tjekke, hvor hurtigt vi smeder den her. Lad os lige prøve at tage nogle af de her ting her. Det er selvfølgelig meget fint. Come on. Og oh, den er stok der. Det er stadig en bug. Jeg troede faktisk, de havde fikset den der bug. Den er der. Den har været der ret længe, men fair nok. Okay, men når den der kiste kommer, er vi klar? Lad os prøve at se, hvor hurtigt vi flækker den. Okay, det går, altså, det går selvfølgelig hurtigt. Okay, ja, det går ret hurtigt. Det går cirka så hurtigt som sekunder, måske lidt hurtigere end sekunder faktisk. Så det tager måske sådan 2-3 minutter at flække den der. Men vil du hvad, jeg tænker, at vi gør, mens den her er i gang, ikke? Nu er den selvfølgelig færdig lige om lidt, men så tænker jeg, vi går til Pixel Forest her. Og hvor har vi fået 123. Ja, det er helt perfekt der. Men så går vi over til den her. Og så fjerner vi alt, undtagen Mythical og Exclusive. Og så åbner jeg bare så mange pets, jeg overhovedet har. Skal vi ikke prøve at se, hvor mange pets jeg egentlig kan åbne lige nu? Jeg har 66 pets. Øhm, skal vi lægge nogle af de her ind? Nej, du hvad, vi, vi har dem sådan her. Vi har 66 pets lige nu. Vi kan godt lægge de her ind. Og du vi lægger alt ind, som er, hvad hedder det, de her pixel demons. Fordi så ved vi, hvor mange pixel demons vi har fået, når, øh, når vi er færdige. Fordi så kan vi nemlig tjekke, hvor meget, når jeg står og bruger 1,4 trillioner rainbow coins på det her. G at, giver det sådan, giver, får jeg et pet for det første. Og øh, uh, hvad hedder det, får jeg, uh, et, får jeg, en hel masse af dem her, som vi kan lave om. Lad os prøve det. Så ved du hvad, jeg tror, jeg stiller her, og så ses vi bare igen om lang tid. Vil du hvad først, vi gør? Vi tager først så meget af det her på. Vi tager først 5 timer af det her, det er altså meget. Og så tager vi også 5 timer af det her, så meget... Jo, så meget skal vi måske bruge, jeg ved det ikke vel, men vi prøver i hvert fald. Vi havde før 1,4 trillioner af de her rainbow coins. Nu har vi 1,3 trillioner, og vi har fået så mange af de her, hvad hedder det, pixel demons. På det her, hvor mange vi har faktisk fuld pets, vi kan ikke få flere pets med alt dem vi har fået, og har vi fået noget huge pet. Lad os prøve at gå op og tjekke Det ser ikke sådan ud. Vi har ikke fået noget huge pet. Vi har dog fået vildt mange af de her pixel demons. Hvordan har vi fået så mange Pixel Demons og ikke nogen Huge Pets? Det, ved, det forstår jeg simpelthen ikke. Der må være så lav chance. Men lad os prøve at kigge dem her igennem. Og lave dem om til Diamond. Nej, what Diamond? Lad os lave dem om til uh, Golden og Dark Matter. Uh, og Rainbow selvfølgelig. Og så se om der er nogen af dem, der har nogle fede chance. Og med fede chance mener jeg egentlig faktisk kun Rainbow Coins. Det er den eneste enchant, jeg behøves på de her. det her er den sidste, som failede. Den var også 88%. Hvorfor failede den på 88%? Men det er lige meget, fordi alle de pixel som ikke var hverken golden eller rainbow, her er nu lavet om. Undtagen dem, der er rainbow coins. Så alle dem her har en form for rainbow coins. Om det er 1 eller 5, det vil jeg bare lige vise. Der er 38 normale rainbow pixel, eller normale pixel demons her med rainbow coins. 38 stykker. Er det mange? Er det lidt? Det ved jeg ikke. Men vi skal jo faktisk kun bruge dem, der har Rainbow Coins 5. Sådan der. Nu har jeg faktisk kun 6 af de her tilbage. De har dog ikke alle sammen Rainbow Coins 5. Jeg har taget fra Rainbow Coins 3 og op efter. Og der er ikke nogen, der har 4. Så er der er faktisk lige nu... Okay, der mangler mange, der er 1, 2, 3, 4 af de her 6, der har Rainbow Coins 5. Og det er godt, og nu går vi så op til de her Golden Pixel Demons Og der tager jeg altså kun dem, for eksempel den her Rainbow Coins 1, den gider jeg ikke bruge Så nu tager jeg kun dem, der har Rainbow Coins 3 eller over, også med de her Og sådan der, nu har jeg lavet alle de her Golden Pixel Demons om undtagen kun 3 Der var 3, der havde Rainbow Coins 3, der var ingen, der havde 4 eller 5 Men det er fint nok, de kommer nu med i samlingen Men nu er det så til alle de her, eller hvad hedder jeg, Rainbow Pixel Demons og øh, jeg håber virkelig at mange af de her har øh, har rainbow coins 5. Øh, Og så håber jeg også lidt vi går lige hurtigt til dark tech her. At dem der så ikke har det, de får en hel masse, de får alle mulige gode chance når vi laver dem om til øh, til dark matter. Ved du hvad, jeg gør nok sådan så det tager 4 timer for dem at blive lavet om. Okay, der er en masse her. Det er et problem. Der er kun plads til to mere af dem her, hvor du er. Det er også fint nok. Fordi hvis det tager 4 timer øh, at lave dem om, så kan jeg faktisk stadig nå det i dag. Der er en der er rainbow coins 1, kan vi ikke bruge til noget som helst. Rainbow Coins 1 er ubrugeligt. Der er en, der har Rainbow Coins 2. Ja, det er måske ikke det bedste. Der er en, der har Rainbow Coins 2 her igen. Og oh, nå, okay, nu er vi nødt til dem der. Okay, fair Så var du af, at jeg lige har faktisk kigget alle dem her igennem. Og der var kun nogen, der havde Rainbow Coins 1 og 2. Det er et problem, men ved jeg, det betyder bare, at vi laver alle om til Dark Matter, og så håber vi på, at de får nogle lidt bedre en chance der, fordi vi skal virkelig have, ja, jeg har allerede et helt team fyldt med, hvad hedder det, med, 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 ting, der har Dark, eller der har Rainbow Coins 4, og øh, 3, 4 og 5, og nok også nogle to. det er derfor, jeg har de her, øh, som har fået 3, og dem her, de har 5. Sådan der, nu er der nogle af dem, der faktisk er klar her, så jeg tænker, hvis vi claimer den her, og den her, og så kan vi lige tjekke, om de er gode, please, de er gode. Den har ikke noget, den har ikke noget godt, den har ikke noget godt, og den her, den har heller ikke noget godt. Dammit, ingen af dem lige nu er gode, men vi har i hvert fald fået dem, ikke? Så det er, de er jo selvfølgelig bedre end dem, vi har nu. Og så skal vi prøve at tjekke, hvor hurtigt vi kan dræbe kisten, når vi har fået et fuldt hold. Jeg har nu lige taget de sidste Dark Matter Pets ud af her. Og hvis vi kan hellere på at se, hvor mange Dark Matter Pets vi har af de nye her. Og vi har kun... Vi har faktisk kun nok til at lave et dark matter pet mere med dem her Den kan vi godt lige hurtigt sætte over Sådan der, det sidste dark matter pet Og nu har vi ikke flere Men lad os prøve at tjekke om nogen af de har fået nogle gode enchants Er vi klar? Okay, vi tager den første Nope, ikke noget godt Åh, oh, den har fået rainbow coins et Vi tager den på Den er selvfølgelig fin Fantasy coins, fantasy coins Åh, oh, det ser ikke godt ud Det ser ikke godt ud okay Der var en der havde rainbow coins 1. Ja, det er selvfølgelig nedad. Men ved du hvad, vi, siger bare, equip de bedste, så lad os lige tjekke, om der er nogle af de her, der har Rainbow Coins. Der er der ikke. Okay, så nu har vi de bedste pets på. Det her burde jo faktisk, hvis jeg går herop, og så siger, vi tager en af hver af dem her på, og så går vi over til det allerbedste sted her. Og så ser vi, hvor hurtigt det går for at dræbe den her kiste. Helt seriøst, det her ikke holdt, det bliver jo ikke bedre. Okay, der er jo selvfølgelig nogle 165 trillioner. Og der kan det godt blive en lille smule bedre, det kommer op til 170, men det er virkelig lidt. Så lad os prøve nu at tage tid på, hvor lang tid det tager. Jeg starter den nu, sådan der, og lad os se, at det, be, det, jo ikke sådan super duper meget, for det, det, er jo også en kæmpe stor kiste, men det går jo vildt hurtigt det her. Åh, oh, den er ved at være der, den er ved at være der, og oh, jeg, er jeg klarer at stoppe tiden, jeg klarer at stoppe tiden. Det var præcis 2 minutter, 0,000. Det var helt søst, så meget 2 minutter, som 2 minutter er. Det er bare 2 minutter, men det var stadig præcis 2 minutter, det var ret sejt. Så det tager 2 minutter at flække den der kiste der. Og det er, jo selvfølgelig, det er jo selvfølgelig meget fedt. Og det er vildt, at det faktisk ikke engang kan gå hurtigt. Det kan det godt, hvis vi tager de der, der har øh, chest breaker på og sådan noget. Men jeg vil prøve noget, for nu har jeg skiftet et par af dem her ud med pets, der er bedre. Så burde det jo faktisk gå hurtigere. Det er nok ikke meget, men det er lidt. Vi prøver at tage tid igen. 3, 2, 1, go! Sådan der. Åh, oh, den er ved at være færdig, og der er 4 sekunder tilbage til, til den her 2 minutter. Åh, oh, kom nu, kom nu. Åh, oh, det var det hele sammen. Det var stadig 2 minutter. Men det hjalp på ingen måde. Okay, det var, det var bare det samme. Det er falsk alarm, men ved hvad, jeg tror, at det bliver alt for videoen. Tusind tak, fordi I kiggede Hvis du kunne lide den, må I like. Og så er der gerne at sige, inden vi ses i næste video. Hej.